Hvad har I fundet? Vi har fundet myggelarver. Masser af myggelarver. Så har vi fundet... Donnerbrød. Hvad var det nu? Den der, hvad hedder den nu, den der lange en? Rasmus, hvad hedder den der pind? Den der aggressiv stor. Stavtæg. Stavtæg har vi også fundet. Det kan jeg bare ikke lige finde lige pt. Men vi har fundet to af dem. Og så har vi fundet, hvad hedder, hvad blev vi enige om, den her hed? Var det en vand? Prøv at se den her. Prøv at se, hvor vild den er. Den er helt aggressiv. Jamen, det var den, der hed en... Og det er den der vandkald? Nej, det var det ikke. Tak.